skole, børns skoleferie, der er de leger ud alle sammen. Og der kører man så på sådan en 6-dages tur, som man kommer øen rundt. Så er man ude på den samske præge. Hestevognen er indrettet med to bænke og et bord imellem, og det laver man om til soveplads om natten. Så det kan faktisk bo en hel familie, sove en hel familie i vognen på to voksne og to-tre børn. Så er der plads til bagage nede i bænken og i skabet, som er her. Og vi har et lille køkken. Så er der et lille toilet,